hjemmesyg? Nej, jeg tror faktisk ikke, det er det, der er galt. Nå, jeg ved, ja, så er du pludselig blevet læge, eller hvad? Nej, men det er jo sådan, at hvis man ved, at man kan få dagpenge hos AB. Hvis man bliver fyret, så sover man meget bedre om natten. Kommer du så med hjem og sover? Ja, det kunne jeg ikke. Rolig, jeg vil da bruge beskyttelse. Hvad? Træbeskyttelse. Gå eller 70 13 70 13. Samme smag for sport inside. Sport inside.